alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag er der jeg sammen med Mathias. Yeah. Men i hvert fald, i dag, der skal vi lave Beanboozle. Wow. Det skal nok blive klamt. Så jeg vil bare begynde at åbne den, hvis jeg kan få den op. Hey, du gjorde det. Yeah, jeg fik den op. Okay. Spil, det går ud på, at man har sådan en spinner noget, og så lander den på en eller anden af de her jelly beans noget. Og så skal man så spise den, hvor den lander på. Og den kan så smage af enten noget godt, eller noget, der smager af fucking lort. Det er det, vi skal lave i dag. Så man kan få den her op. De lugter bare allerede. Er det så slemt? Godt, jeg får køkket, men jeg kunne lugte det nu. Fuck, det lugter, mand. Jeg kunne lugte det nu. Fuck. Okay. Jeg skal ikke have hundet noget. Der står nogle tips. Lad være. Okay, der står nogle tips til, hvad man kan gøre, inden man starter. De siger, at man skal stole på dem over, og man skal have noget, man skal spytte ud i. Det har vi. Og så må man ikke lade dårlige spillere, eller dårlige tabere spille det her, eller nogen, der har lidt været grædet, eller hvad så. Og så skal man se, om man kan sådan få den til, hvis nu at man får en, der er rigtig dårlig, så bare spille til, at man har fået en god en, mens alle de andre har fået en dårlig en. Men de smagsvarianter, der er i, det er, enten kan man få tutti-frutti, eller stinkende sokker, lime, eller nyslået græs, popcorn med smør, eller røde æg, og så noget, der hedder berry blue. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, for det er ikke blåbær, men det er i hvert fald en slags bær. Det smager godt. Det smager godt, okay. Eller tandpasta, så er der fersken eller bræk, og så er der chokoladebudding, eller hundemad på dåse. Så er der saftige pære eller bussemand. Og så er der kokos eller babyblæer. Så, og vi har også fyldt kakao op i colaglas for at være sikre på, hvis vi får en dårlig en, så har vi en kop til at spytte lort ud igen. Men skal vi ikke bare begynde så? Skal vi starte med at spille? Det gør det. Gør det? Okay, det er tutti-frutti eller stinkende sokker. Nej, du skal tage den samme. Nej. Jo, du skal. Nej. Jo. Nej. Jo, du skal. Og du må ikke lugte til den. Man skal smage på den. Man skal bide i den. Tutti-frutti. Åh, jeg fik godt tutti-frutti. Åh, det smager godt. Mm. Smager sådan noget tutti-frutti. Jeg elsker tutti-frutti. Okay, så er din tur til at spinde. Jeg var bange på at få sokker. Det er pære eller bussemand. Okay, er du klar? Den samme. Ja. What? Nej, min er bussemand. Hvordan ved du det? Så er det bussemand. Bussemand. Jeg kan simpelthen ikke lide den der bussemand der. Den er så fucking ulækker. Det er tandpasta eller det der blåbær noget. Det smager godt. Tandpasta? Jeg fik også tandpasta. Det er så den dårlige. Eller det skal forestille at være den dårlige, men den er ikke dårlig. Den smager godt. Det smager det der tyggegummi. Den er med bjørnen. Ja. Der i firkanten. Tutti frutti eller stinkende sokker? Igen. Jeg tager den med mange farver. Den er så flot ud. Du har bare allerede klar den der. Okay. Jeg vidste bare, at du fik den dårlige, hvis jeg du vidste på. Bare, at jeg fik den dårlige, så du rækker mig fra mig. Tutti frutti. Tutti frutti. Bare sådan. Tutti. Tutti. Frutti. Jeg skal ikke have noget værd, ikke? Nej, den tog faktisk smagen. Kakao, det er godt til det her. Jeg skal ikke med i mit glas. Jeg har næsten drukket det hele allerede. Jeg må lige hælde noget mere op. Nej, jeg fik til gengæld kun bræk en gang. Det
det er bussemænd. Yeah. Det eneste, vi ikke har prøvet, det er hundemad. Nå, jeg skal klare. Er du klar? Skål! Jeg tror, jeg fik bussemænd. Det gjorde jeg i hvert fald. Ej, hvor du er, det gider jeg ikke. Nej, for fucking satan. Jeg får den bare hele tiden. Er det min tur nu? Ja. Lime eller nyslået græs, den er heller ikke så slem. Nyslået græs. Jeg fik lime. Yes. Du fik nyslået græs. Jeg fik lime. Jeg elsker lime. Hej. Det kan jeg også, men jeg kan også have nyslået græs. Det er kokos eller babyblære. Igen. Okay, er du klar? Den smagte af peber. Smager babyblæer virkelig af peber? Prøv at slikke på nej. Okay, hvis der er nogen hvis der er nogen, der ved, hvordan babyblæer smager, så skriv lige kommentaren. Ja, gør det. Har I nogensinde smagt en babyblæ? Det kunne være mega fedt, hvis I havde. Så Og hvis ikke, så prøv det. Ja, prøv det. Og så skriv det i kommentaren. Smager sikkert af peber. Okay. Ja. Det er en blanding af bussemand og Tutti Frutti. Okay. Så der lander sådan lige mellem dem begge. Så vi vælger at tage en bussemand og en Tutti Frutti. Tutti og bære. Nej vel? Okay, så er det mig. Jeg er sikkert fucking uheldig. Det var Tutti Frutti og bussemand. Fuck for helvede! Jeg ved faktisk ikke, om min er bære eller bussemand. Min mund, der løber sådan helt i vand nu. Fy! Jeg tror, det er en bussemand. Gud her. Føj! Okay. Den er godt nok klar. Hvorfor en? Den har blanding. Ja. Tutti Frutti har bussemand. Nå. Så er det mig. Rødden æg og bussemand. Nej. Jo, der lander den. Nej. Nå, nej, det gør den ikke. Det er en bussemand. Ikke prøve at få dem taget ud rådende æg. Bare fordi du har ikke gjort det. Ej, jeg har spist rådende æg. Jeg kan simpelthen ikke lide den smag af bussemand. Hvorfor er det kun bussemand? Puha. Rådende æg eller... Nej, det er kokos eller babyblæ. Hvordan kan du blive rummet at få det klar? Det ved jeg ikke. Det er som om det her spil her, det gerne vil have mig til at brække mig eller sådan et eller andet. Ad? Så er det mig. Nå, det blev Tutti Frutti eller rødden æg. Nej. Nej, hvad? Hvad siger jeg? Butter popcorn eller rødden æg? Du sidder og bare har det pisse sjovt, hva'? Det er ikke sjovt! Nej, det var bare mig, der er uheldig med det. Det er ikke sjovt! Nysklød græs eller lime? Nysklød græs. Også nysklød græs. Den var ikke så slem. Men den smager af græsset. Den sidder fast i min mund. Ej, det er ikke sådan en der. Er det ikke? Nej, det er bussemand eller pære. Jeg synes, træt af den. Jeg synes virkelig, vi skal tage hundemad nu. Det er den eneste, vi ikke har haft. Så lægger vi spillet. Nej, vi gør ikke. Jo. Det er den eneste, vi ikke har haft.
Du skal slet ikke tage en op til mig, så er det bare hundemad. Her, ja, får en kop. Tak. Skal jeg svare? Ja. Hundemad. Chokoladepudding. Fuck! Så er din tur. Så kan vi lige så godt tage en til. Nej! Jeg skal lige slukke den her. Så kan vi lige så godt tage to. Sådan der. Okay, er du klar? Du har også en, ikke? Hvor jeg har ikke engang spist den chokolade på en færdig. Du smed. Ja. Så skal vi være brækker eller hvad? Der er mange med bræk. Jeg gider det ikke. Nej, det gider jeg heller ikke. Jeg skal bare tage en blå og så sige, at nu er det slut. Jeg fik tandpasta. Jeg også. Tak fordi I så med i min busse. Jeg har faktisk fået hovedpine af det. Jeg ved ikke med dig. Nej. Har du? Nå. Men tak fordi I så med i videoen, og husk at like og subscribe. Og så må jeg godt sige, hvis I vil have flere videoer med, hvor Mathias er med. Fuck, hvor du sej. Hvor du sej. Hvor er du sej? Farvel!